er jo en skjuler til vores grimme grønne skraldespande. Og måden det virker på, det er, hvis vi nu lige lukker den her, så når du ser den, så står den her, og det er en hide. Det, der er smart ved den, det er, at vi har lavet den på en måde, så der er galvaniseret stativ, der gør, at den er vejrbestandig. Så har vi puttet et fleksibelt låg på i aluminium, som vi kan åbne sådan her, og du kan også vende låget om, så du egentlig, så putter du dit affald i fra den anden side, og du kan stadig køre vognen ud her, når den skal tømmes, ikke også? Det startede jo med, at direktøren Jesper Skalshøj for Allerup Teknik var træt af at kigge på sine grimme grønne skraldespande. Og så tænkte han, der må simpelthen være en løsning. Og så startede han egentlig med at tegne sig lidt på papir, hvordan den nu kunne se ud, den her hide. Så tog han kontakt til en designer, Henrik Bo, og bad ham om at ligesom lave nogle mere lige streger på den. Og det gjorde han så, og startede egentlig med at lave den her skjuler til vores affaldsspande. Vi har så efterfølgende udviklet det noget mere, og vi har lavet en indsats. Vi har lavet hylder, vi har lavet skuffer, vi har lavet, hvor du kan hænge dit grillværktøj og nogle eskroge på, så du egentlig at det er blevet et nyt udendørsskab, dit nye udemøbel. Og du kan bruge skabet på rigtig mange måder. Du kan bruge den til at opbevare urtepotter i, du kan putte dine grøntsager, rodfrugter, kartofler osv. ud i skabet. Du kan bruge det som grillskab, når du står med din kuglegrill. Er det dejligt at lige kan have ens grillredskaber og sådan noget i skabet. Det er tit, vi ikke ved, hvor vi skal gøre af det. Skal vi lægge det ned under grillen? Vi vil ikke så gerne have det inde i vores køkken, fordi der har vi rigeligt i skufferne. Så det er egentlig kun fantasien, der sætter grænser, synes jeg. Og så har vi jo gjort det, at vi har lavet de her i dobbeltplast, der gør, at du simpelthen kan sætte dine hide sammen. Så de står pænt lige, ikke også? Og den er utrolig nem at samle, altså. Den kommer, det er et knockdown-produkt, den kommer i 2 kasser. Du kan lige putte den bag i din bil, og så tager den der cirka 20-25 minutter at samle. Og det kan du simpelthen gå ind på vores hjemmeside. Det kan du sagtens. Det kan du sagtens. Du går lige ind på vores hjemmeside, og så kan du se samlevejledningen. Der er også samlevejledning med i kassen. Men du kan ikke gøre det forkert. Der er også et kryds i bunden af hide, så hvis du vil have hide placeret i det, du vil lave en indkørsel for eksempel, så kan du sætte den på, kan man sige, jorden, putte nogle extensionsrør på, lægge fliser ovenpå, og så står den fuldt integreret i din indkørsel. Tit så sker der jo det, at hvis du har en tom grøn skraldespand for eksempel stående, så kan den godt vælte, hvis det er blæsvejr. Og det gør den ikke, når den står inde i en hide, fordi den er rimelig tung alligevel, når den først er samlet. Så der står den fint og sikkert, og den er nem, du åbner simpelthen det inderste låg er sat fast på det yderste, så du åbner samtidig og putter dit skrald i. Det er rigtig smart, og det var netop noget, vi gjorde i forhold til, da der nu kom de her nye postkasseregler. Så tænkte vi, det kan simpelthen ikke passe, at vi ikke kan prøve at se, om løsningen kan være, at den passer i højden med det, der ligesom er reglementet for postkasser, ikke også? Så den er fuldstændig den højde, den skal være, og så kan du sætte den jo ud til vejen, så har du en samlet løsning. Ideen var først og fremmest, at vi rigtig gerne vil skabe en æstetisk, funktionel løsning til vores hjem. Fordi det vi oplever, det er, at der er jo flere og flere af os, der gør noget ud af at gøre vores hus lækkert, og det hele skal se pænt ud af til. Og så synes vi stadigvæk, at folk de har deres skraldespand stående sådan lige ud til vejen, der egentlig står og skæmmer billedet lidt. Og så tænkte vi, der må simpelthen være en løsning, hvor vi kan lave noget, hvor det ser rigtig fint og harmonisk ud. Du kan få den i træ med både hylder og skuffer, og så kan du jo putte både urtepotter ind i, og hvis du vil opbevare dine grøntsager ude, ikke? Også tit så har vi jo de her poser med rodfrugter og så videre, så kan du også putte dem ind i. Så tilkøber du simpelthen indsatsen og hylder og skuffer og sætter det sammen, som du nu synes, at dit behov er til, ikke også? Rigtig smart. Hvis du vil vælge at bruge det til et grillskab, som du ser her, ikke også? Så kan du også tilkøbe den, og så sætte dit grilltilbehør, hænge det på der. Tit så ved vi ikke, hvor vi skal gøre af det. Så lægger vi det ned under grillen, eller det ligger inde i et skab i køkkenet, ikke? Kan man få flere hylder og sådan noget, eller hvordan? Det kan du. Ja, okay. Du kan enten vælge at have for eksempel 3 skuffer, og du kan også vælge at tage 2 skuffer og en hylde, alt efter hvad du nu lige synes, at du skal bruge. Okay. Du kan skabe et helt miljø, og sætte flere farver sammen, hvis man vil det.
Du kan jo også bruge den til at gemme børnenes legetøj i ude på terrassen. Det er jo tit, hvor vi står der og synes, vi har skovle og spande og alverdens ting og sager, og ikke ved, hvor vi skal gøre af det. Men så kan du også proppe det ind i. Altså det køber man som ekstra, eller hvordan? Det køber du simpelthen for eksempel, der hører i en pose, der er der 5 kroge. Ja. Så du får 5 kroge med. Okay. Og så køber du denne her stang separat. Ja. Du køber indsat separat, hylder og skuffer separat. Okay. Den er blevet taget rigtig, rigtig godt imod. Folk synes, det er en super god idé. Og specielt det der med, at vi har udviklet det til, at du kan lave det til, gøre dit selskab. Altså med skuffer og hylder og æskroge. Og så du kan sammensætte det, som du vil. Om du vil have 3 skuffer og 2 hylder eller omvendt. Det bestemmer vi selv.